Her er en kalv, en dyreunge, vi er vant til at se, men sådan er det ikke med de vilde dyreunger, og det giver problemer. Folk gør det jo i en god mening, og fordi de ikke ved, hvad det er, der foregår. Netop nu er det højsæson for dyreunger, der gemmer sig i tæt bevoksede områder. Dyrlægerne oplever, at folk misforstår naturen og indleverer, hvad de tror er forladte unger. Det skete så sent som i går her i Faxe, hvor bekymrede borgere ville indlevere et rålam, de havde fundet i skovbunden. Det er helt normalt for rådyret at gøre det på den her måde her. Og hun har som regel to lam, og de ligger som regel forskellige steder. Fordi hvis ræven finder det, så vil den kun æde det ene lam, og så overlever det andet lam. Også her på Vordingborg Dyrehospital kender de til problemet. Vi ser jo desværre den ene gang efter den anden. Her har man oplevet indleveret dyreunger i mange afskygninger. Og det er tit og kare, killinger, det er rålam, det er fugleunger. Vi har set sæler. Nu er vi jo et område, hvor der lever sæler ude ved Agnø, Svinø. Men dyreungerne er altså med al sandsynlighed ikke forladte, så rådet er klokkeklart. Lad dem ligge og lad være med at røre dem. Rålammet fra Faxe blev lagt tilbage, hvor det blev fundet, men det er ikke sikkert, at moren vil have noget med det at gøre. Det øjeblik, vi finder sådan et her, så går vi jo ind og rører ved det. Og så kommer lammet til at lugte af menneskefærd, og så kan hun finde på at afstøde det og sige, at jeg vil ikke have det. Her i Vordingborg fik de i går indleveret to fugleunger, der var fundet i skovbunden, men vurderede, at der kun var én løsning. Det er et stort arbejde at opfostre dyreunger, og så de bliver aflevet.